udover nogle manus-ting, så er der også opstået nogle praktiske ting. Rasmus snakkede med dem i går. Ja. Og de er, ikke, de er sgu ikke så rigtig glade. Det er et eller andet, jeg er ikke helt. Men de har haft nogle dårlige oplevelser med nogle mennesker sprunget over hegnet og uden for åbningstid, og hvem har nøgle, og hvem har adgang. Det er derfor, vi laver det her, det er for at vise, at det skal man ikke. Det er ops. Ja. Den der dør af en abe, rundt af. Det viser, at man bliver fyret, og man får en rigtig dårlig oplevelse, man kravler derind. Så det er helt åndssvendt ikke bare at komme i gang. Hvad er det der, hvor der er edderkopper eller noget? Ja, men vi skal ikke have dem der med de røde røve, vi skal have chimpanser. Det er, skal forestille dig, en af de aber, som Frank og Kasper skal sponsorere. Jeg tror faktisk, de har været inde og finde en, som de gerne vil have. Når vi skal filme det her, skal du egentlig forestille dig, at de er her om natten. Så der må vi prøve med at filme uden for åbningstid eller et eller andet. Det har jeg ikke helt snakket med ham om endnu. Ellers må vi spørge af, for det går jo ikke med alle de mennesker. Spørgsmålet er bare, om vi kan få lov til det. Nej, I må ikke have adgang til uden for åbningstid. Og at det der bur, som Frank sidder i, må ikke være ud mod publikum. Det kan man sådan set godt. Det er jo ikke muligt, det. Vi bliver nødt til at komme derude for åbningstiden. Det er godt klar over. Vi er nødt til for først lige at komme ud og lige se, hvordan det faktisk er bygget op for, at ligesom faktisk kunne skrive den ting. De vil skide gerne lege med os, og vi må gerne komme derud. De har nogle problemer med det, at vi er ude på åbningstiden, at vi får nøgler adgang. Fordi altså, det er jo en praktisk ting, det er ikke en... Nej, det er en kommunikationsting. Det er et spørgsmål om, hvad vi viser. Det er det, der er problemet. Problemet er, som det er lige nu, så er det, at vi ikke må fortælle historien, der hedder... Er din mand, der var afleveret nok? Er din mand blevet fyret? Kasper, jeg er fuldstændig klar over det. Det er også, hvis jeg... Det er derfor, jeg siger, hvis enten må vi gå ud fra, at zoologisk have er dumme, vi ikke tror, eller også, at det ikke bliver forklaret ordentligt. Ikke tage det ud nu, for så kan jeg også faktisk få lavet noget i dag. Det ville være meget fedt. Så vil jeg godt vide, hvor du har nøglen fra. Der er Måns. Mons. Et lille komisk udtryk. Det er bare en kopier mand. Ja. Og det her går ikke. Hvad kan ske? Det var skide godt, mand. Det er super fedt. Tak for det. Ja, det er godt. Fedt. Tak for det. Ja, det er super. Ja, vi ses. Hvad er det? Ja, lige med. Tak. Det er skjort. Ja, det er sjovt. Ja, skjort, mand. Så er der to piger med. Den ene, som Kasper forsvinder med, ikke? Ja. Og så hende, som Frank får et... Jeg synes, der er jo de her piger, det er, at de er søde at se på og pæne, og så ved de godt, hvad der foregår. Ja. Hej, jeg hedder May. Han er instruktør. Velkommen. Jeg tror, jeg tænkte sådan lidt ja, selvfølgelig. Altså, det er jo, fordi jeg synes, det... Altså, jeg har set serien, og jeg synes, det er sjovt, og... Og jeg tænkte, det kunne være sjovt at være med, altså. Ja, vi gør det. Det er Carsten til runden som hende, der ikke er helt lækker nok. Nej, for helvede, du er lækker. Nej, jeg kan godt sige direkte, at jeg blev lidt chokeret, at du kunne finde døren så pænt, det var. Jeg var lidt vred på Anders Nygaard. De tager noget initiativ selv også, uden at være billig. Ja. Desperate Housewives. Det har du ikke. Ja, det er ikke så tit, altså. Men jeg var da fortryder skide meget nu, jeg ved ikke, om man kan trække. Lisa blev sgu lidt for lækker til Frank. Så hun kommer til at være sammen med Kasper i stedet for. Så Lisa kommer til at være med, men vandt den anden en til Frank. Han var en lille smule intimideret, tror jeg faktisk. Og i vores univers,
ikke skal, men kan vi bedst lige, hvis de piger, som Kasper er sammen med, er lækre. Altså, det er lidt noget med hierarkiet mellem Kasper og Frank, som lige skal passe sammen. Jamen, jeg får da fuldstændig fremme, når jeg er unge. Du kan flere runder. Hvor er æberne? Altså, det er jo lige jer. Kan vi se nogle æber? Jeg kan godt tænke mig at lige prøve at starte ud med at sige, at jeg godt kunne tænke mig at se den også om natten. Og så tager du over derfra. Ja. Altså, fordi okay, jeg har en oprigtig interesse i at se den okay. Skide æbe. Ja, ja. Han står for den, og så gør det. Ja, lige hvis man endelig skal en gang ved fald i, ikke? Så så hvad? Så skal det være ekstra mere. Ja. Det skal virkelig være ekstra. Så skal vi være klemte det kan. Altså der grund til at kigge væk, det er, når jeg skal sige de der ting, der, det er ligesom mine egne tanker, altså, ja. Ligesom, altså så skal man jo bare have. Så skal det bare være noget specielt. Ja. Fordi hvis jeg siger, så kigger lige ind i øjnene, så skal det bare være noget specielt. Altså den. Det føles virkelig dumt. Ja. Kom nu. Nej, det er også noget at gøre med, at hvis det virkelig skal være, ikke? Hvis man virkelig skal falde igennem, ikke? Så skal det altså være noget virkelig ekstraordinært. Så skal det være sådan en virkelig grimt eller grim oplevelse. Hvad fanden snakker du om? Tusind tak. Tak for i dag. Klapper og pakker. Både Kaspers og Franks karakter har udviklet sig i løbet af de afsnit, jeg har klippet i hvert fald. Jeg startede midt ind i sæson 2, og man kan sige, at i løbet af sæson 3, der blev Kaspers karakter bundliderlig, efter han gik fra Iben. Og Franks karakter har fået en lille smule mere mørke, synes jeg. Den er blevet lidt mere dyster, eller hvad man nu skal sige. Den har fået lidt mere kant i forhold til de første sæsoner, synes jeg. Mias karakter har udviklet sig meget i den her sæson. Hun er blevet sådan neurotisk på en eller anden måde, eller hun er blevet sådan halv sindssyg. Hvor hun begynder at ryge pibe i det her afsnit, og hun stjæler i et andet afsnit, og hun skyder skylden på Frank i et afsnit. Så hun er blevet hun er blevet mere sindssyg. Jeg har lavet det, der hedder et første gennemklip. Det vil sige, at jeg har klippet alt materialet igennem én gang. Og så i dag har jeg fået nogle noter af Frank, som I kan se her. Så går han meget, han går alle scenerne igennem. For eksempel i scene 2 med revisoren, der skriver han fin, men lidt for langt. Jo mindre Frank siger, og jo mere han æder, jo bedre. Og så kan man sige, så skal jeg nok ind og kigge på, at Frank han skal æde noget mere. Han skal bare æde den. Han skal. Jeg tror, i det her afsnit skal vi have et ædetema, og Kasper, når jeg får noter fra ham, så er han mere overordnet, så er han mere. Han synes, at der mangler en rød tråd i afsnittet, eller han synes, at det er helt og sjovt, eller sådan noget. Så mødes vi, Kasper, Frank, Mikkel og mig, og så snakker vi om afsnittet. Det er jo sådan med det her afsnit, det er en lille smule specielt, fordi at det første reelle pres, der kommer, det er jo, når du forlader Mia og går ud og drikker dig fuld. Det eneste andet, vi så har, som der er en lille smule konflikt i, det er den pibe. Ja, altså jeg vil godt have, at hun lover Frank, at hun siger, okay, så holder vi op med det. Kasper, Frank og Mikkel, de er gode til at tage hurtige beslutninger. Og de er gode til at supplere hinanden. Og hvor Frank han går meget mere i detaljer, så er Kasper meget mere overordnet. Så de har ligesom deres felter, de er på. Jeg synes, det fungerer godt. Den der. Ja. Ja. Godt. Super godt, men yes. Vi ses. Hej.
Hej Mikkel.